Den førerløse bus fra Tarm Busrejser er efterhånden nået et godt stykke ned gennem Tyskland, og udenfor henligger det tyske landskab i mørke. Heldigvis har rejselederen Rudi en god forklaring på, hvorfor dagsrejsen har trukket lidt ud. Hallo, hallo. Så er det Rudi igen. It's Rudi again. Som mange af jer måske har bemærket, så er det blevet mørkt udenfor. It has become dark outside. Og jeg tror simpelthen, der er sket det, at bussen er kommet til at tage en lille omvej undervejs. Og det er det, der simpelthen er skyld i vores lille forsinkelse. Vi arbejder naturligvis på at løse denne lille tekniske udfordring. We work on solving this problem. Jeg er sikker på, at det ikke varer særlig længe. Men hvis nogen af jer har lyst til lige at få en lille en på øjet, så skal I endelig gøre det. I kan være ganske rolige. Jeg skal nok vække jer, når vi er fremme ved vores destination Harzen, our destination Harzen. Og det var Rudi. Rudi. Jeg tror, du skulle tage en lur, Aarhus, så du kan være frisk, når vi kommer ned til Harzen. Jeg er ikke træt. Det er nødt til at være højere, Aarhus. Jeg er ikke træt. Men jeg kender dig, Aarhus. Så kommer vi ned til Harzen, så render du rundt og hænger med hovedet. Jeg har lige sovet. Så sover jeg i lidt. Er det chokolade, jeg kan høre over? I er nødt til at være højere! Nej! Er det længe siden, du har børstet tænder, Aarhus? Det er ikke så længe siden. Du har så dårligt tandhygiejne, Aarhus. Hvad du har? Jeg har dårligt tandhygiejne. Det er nødt til at være højere, Aarhus! Jeg har dårligt tandhygiejne. Må jeg se? Må jeg se, Aage? Er det ikke chokolade? Nej, det er fransk nukke. Kan jeg børste hænderne for dig, Aage? Luk munden op. Skål. Spyt ud! Ja, så er tiden kommet til at kigge på nogle af de indkommende forslag, som jeg i min egenskab af formand har modtaget. Det kan jeg starte med at sige kaffe på kanden, og der er Karen Wolf i skålene. Med hensyn til referatet fra det sidste byrådsmøde, så ligger det mere tungt. Det er nemlig sådan, at Vivian igen har glemt at skrive det. Men det taler vi lidt mere om. Det er fint. Godt så. Alt i alt så kan jeg lige referere, at det vi besluttede på sit byrådsmøde, det er, at turen her, den skal indløse ekstra diæter til os. Samt af folk fra Nyborg Stadion nogle idioter. Hvorfor er folk fra Nyborg nogle idioter? Vivian, hvad er det, jeg har sagt til dig flere gange, når du skal sige no? Skal du huske at række hånden op, ikke? Ja, værsgo. Hvorfor er folk fra Nyborg nogle idioter? Jamen Vivian, det ligger jo det i, at det er vores nabokommune. Og er det som udgangspunkt, så det er ved en slags konkurrenter. Ja. Vil det være okay med dig, Vivian? Jeg fortsætter nu med ordet. For så siger jeg da mange tak. Tak for det. Formanden fortsætter så. Et af forslagene, det går på, at vi besøger en daginstitution i Grønvald, der har havn haft et rigtig stort succes med at integrere omskårende drengebørn. Ja, Henning. Der har jeg det altså bare sådan, at vi her fra den civiliserede del af verden, vi beholder rullekraven på tivolistakken. Mellemøstlig dillerkirurgi, det striger imod alt det, som klattemændet det står for. Og hvad er det helt præcis, Henning? Vivian, behøver jeg sige mere? Værsgo. Og hvad er det helt præcis, Henning? Hvad vi står for? Næ, kan det minde? Jamen, det er jo vores by, Vivian. Aha! Nej, det vi står for,
Det er stolte, intakte fynske tissemænd. Det har alle dage været sådan, at den enøje derinde beholder rullekravene på, så de kan trække den godt op over ørerne, hvis kolde vinde blæser. Og sådan er det bare. Da er jeg meget enig med dig, Henning. Hvis de små ørkenrotter der, de vil sætte og klippe i deres tissemænd som en anden Jørgen Klevin, så må de skulle hoppe ud i ørkenen og gøre det. Det her med besluttet, vi besøger ikke daginstitutionen i Grønnevald. Det er vedtaget. Sig mig, har du brug for et tæppe? Nej, der er valgt at finde. Jamen nu var det sådan set. Åh, har du brug for et tæppe? Nej. Må jeg lige spørge om en enkelt lille ting? Det er, om I har set min mobiltelefon. Kan du beskrive den i detaljer? Ja, altså, den er sort og grå og ret almindelig. Det var den, jeg brugte, da jeg satte bussen i gang. Den, der styrer bussen? Ja. Nej, jeg har ikke set den. Super duper. Så ligger den nok et andet sted. Jeg håber virkelig, at han finder den. For ellers kan vi risikere at køre galt. Og dø alle sammen. Godnat.